Ja, man skal til en jordprøve ude fra Nørre Skov, hvor vi var den første uge. Og det gør jeg for at få organismateriale til at flyde ovenpå, så vi kan finde trækode til datering. Jeg er i gang med at rense keramik ude fra Bo Skov, sådan så at det fremstår lidt pænere, og der ikke er så meget jord på. Og sådan så man bedre kan se, hvad for nogle slags stykker det er, om det er for eksempel sådan et bundstykke her, eller om det er noget fra siden af en keramikgruppe.